Danmarks vej til NATO. Efter 2. verdenskrig stod Danmark i den særlige situation, at den tyske trussel mod landets sikkerhed med et var væk. I stedet troede Sovjetunionen, og jagten på et sikkerhedspolitisk ståsted begyndte. Danmarks traditionelle neutralitetspolitik fejlede under 2. verdenskrig. Erfaringen og frygten for en ny 9. april gjorde, at neutralitetspolitikken ikke blev set som en reel sikkerhedspolitisk mulighed. Valget stod nu mellem et skandinavisk forsvarsforbund eller Atlantpagten, det vil sige de skandinaviske lande eller vestmagterne. Tanken om en dansk alliance med USA blev første gang nævnt af både statsminister Hans Hedtoft og udenrigsminister Gustav Rasmussen. Det skete under påskekrisen i 1948. Der skulle dog gå næsten et år, inden den endegyldige beslutning blev truffet. Udgangspunktet var, at Danmark besad en ekstrem sårbarhed. Som udenrigsminister Gustav Rasmussen redegjorde over for den amerikanske udenrigsminister George Marshall, var Danmarks stilling ganske særligt udsat. Fra dansk side frygtede man, at en tilslutning til den vestlige alliance ville medføre en sovjetisk besættelse. Vurderingen bevirkede, at Danmark opstillede 3 overordnede politiske mål, der skulle ligge til grund for den danske beslutning. Løsningen skulle mest muligt reducere Danmarks risiko for at blive involveret i en krig, forhindre et sovjetisk angreb på Danmark i at forekomme, sikre øjeblikkelig hjælp udefra i tilfælde af et angreb på Danmark. Efter regeringens opfattelse talte første målsætning for en nordisk løsning. Den danske regering koncentrerede sig derfor i begyndelsen om mulighederne for et skandinavisk forsvarsforbund, men uenighed blandt de 3 skandinaviske lande gjorde, at forsøget på at finde et fælles ståsted slog fejl. Danmark vendte sig derfor mod NATO og vestmagterne. Argumenterne for og imod den danske tilslutning var mange. Danmark og NATO i 1950'erne. I NATO blev Danmark, hvad der senere blev benævnt, en allieret med forbehold. Danmark var på de overordnede linjer en trofast NATO-allieret, men havde en række forbehold og betænkeligheder ved visse dele af NATO's udvikling, samtidig med, at landet aldrig levede op til særligt de amerikanske krav om store militærbudgetter. For Danmark var det fra begyndelsen væsentligt, at NATO repræsenterede tilstrækkelig styrke til at kunne afskrække et sovjetisk angreb. På den anden side var der frygt for, at NATO's strategi skulle blive lagt for aggressivt an, og at andre NATO-medlemmers krige og konflikter, eksempelvis i deres kolonier, skulle involvere Danmark. Den tilbageholdende linje var også motiveret af indenrigspolitiske hensyn. De radikale og dele af Socialdemokratiet så med skepsis på det danske medlemskab og havde hellere set en mere klassisk, neutral udenrigspolitisk linje. Fra den side var man således ikke begejstret for Tjekkiets og Grækenlands optagelse i NATO i 1952. De 2 nye medlemmer styrkede alliancens militærstrategiske position, men optagelse af 2 lande med diktaturlignende træk styrkede ikke alliancens image som demokratiets forsvar. Spørgsmålet om udenlandske troppers stationering i Danmark i fredstid var et andet kildens spørgsmål, hvor Danmark i sidste ende valgte kun at have materialedepoter på dansk jord. Det samme galt spørgsmål om atombevæbning af det danske forsvar. Danmark modtog raketsystemer, der kunne fremføre taktiske atomvåben, men det kunne også bruges som konventionelle våben. Det sidste var officielt formålet med raketterne, men atomsprængningshovederne var aldrig længere væk end depoterne i Nordtyskland. Et andet spørgsmål, der prægede det danske forhold til NATO, var det danske militærudgifter, der set fra USA's synspunkt vedblev ved at være for lave. Skiftende socialdemokratiske regeringer henvist over for de andre amerikanske krav til store militærudgifter på bekostning af velfærd ville vende befolkningen mod NATO. Et af argumenterne var, at forbedringen af danskers levevilkår i sidste ende var et led i kampen mod kommunismen. I det man kunne forebygge social uro og kæmpe de danske kommunister, og det var et argument, som amerikanerne kun til dels kunne acceptere. Den NATO-beslutning, der i 1950'erne gav anledning til størst folkelig betænkelighed, var imidlertid optagelsen af Vesttyskland i alliancen i 1955. Kun 10 år efter 2. verdenskrig afslutning. For regeringen og forsvaret var sagen imidlertid klar. Vesttysklands integration i NATO var en nødvendig styrkelse af alliancen med Danmarks sydgrænse, og på samme tid en garanti mod opkomsten af en nyt aggressiv Tyskland. En væsentlig undtagelse fra den fodslæbende danske holdning var Grønland. Under 2. verdenskrig havde USA opbygget baser i Grønland,
og efter krigen gav Danmark tilladelse til udvidelse af blandt andet basen ved Thule. Grønland var et velegnet sted at opstille varslingsstationer, og basen ved Thule blev et led i USA's strategiske atombevæbnede B-52 slagstyrke. Officielt tillod Danmark ikke stationering af atombevæbnede fly ved basen, men uofficielt gav statsminister H.C. Hansen en indirekte godkendelse i 1957. At USA trodsede det offentlige danske atomvåbenforbud kom imidlertid til offentlighedens kendskab i 1958, da en B-52-maskine med 4 brandbomber ombord styrtede ned nær basen. Bomberne eksploderede ikke, men et større område blev radioaktivt forurenet, og affæren blev penibel for såvel USA som Danmark. Men det forblev en velbevaret hemmelighed helt frem til 1995, at den danske regering indirekte havde godkendt flyvningerne.